Det er en farlig, kæmpe å. Kæmpe farlig å. Går du bare derned og bedt? Ja, så gå ned og hjælp hende over. Ja, du behøver ikke at træde ud i den, men... Nej. Men ligesom hun finder ud af, hun kan gå over. Det er der, du har så daler på, men du har sokker i dem. Og vend hende. Nu gider hun slet ikke at vente, nu kommer hun væk fra dig. Kunne du prøve at gå lidt fremad i terrænet? Og vender du hende bare, når hun lige har røget på at vende dig. Det var også lidt svært sted, du valgte at gøre det, men det er så lige meget. Det kan hun jo ikke gøre for. Det er sgu da nemmere at følge stien. Og du lader bare løbe lidt endnu. Og vend. Gå lidt frem, Bea. Du skal ikke vælge det sværeste sted på hele banen og sende den. Ja. Der. Hold der. Det var da bedre, det her. Kom. Du bliver meget blokeret af det. Ja, det var da fordi, der ikke var noget vand, så. Ja. Men hun har jo åbenbart et problem med vandet, så er det måske meget godt at få hende igennem det. Længere ud. Hey, længere ud. Jeg lader hende bare styre rundt og længere ud. Mika, kom herned, kom. Ja, det er ikke fordi, der er nogen, der har lagt færd der i hvert fald. Så det er ikke os. Kom. Kom hen. Nu får de lov at prøve igen. Er det svært? Det er nok bare spændende, at triller lidt. Triller lidt. Kom. Der er også været nogen oppe i en have. Ud. Godt. Og bare vent den bag. Nu vil hun faktisk gerne fortsætte. Fløjt du bare igen. Det var sørme fint. Længere ud. Det er fordi, nu er der nu igen. Jeg ved det godt. Længere ud. Dygtig. Og der er en rimelig åben skråning derovre, hun kan løbe op i. Det er rigtig fint. Åh, det er en flot bært. Vend hende. Det er rigtig fint, det der. Hun er altså langt over. Sådan. Mika. Ja, det er lige med at finde det bedste. Det var godt. Ja. Det gider hun sgu da ikke næsten. Hun må hellere løbe. Han skal da begynde med det for.
Der fik vi Beas røv med på skærmen. Er min numse? Ja. Bare der ikke er lyd på, altså. Dygtig. Længere ud. Du er dygtig. Michael, kom her. Ja, kom tilbage. Måske er det din dygtige. Det minder lidt for meget om noget andet kommando. Ja, det gjorde den. Ja, det var så ikke den nemmeste vej, hun valgte ned. Der er lidt tæt deroppe, når hun kommer lidt længere op. Hvis hun kommer længere op. Længere ud. Længere ud. Mika. Nej, det er forkert det der. Kom herned så. Prøver vi igen, kom. Nu skal du altså gøre, som jeg siger. Ellers så spiser hun din chokoladefrø, Mika. Længere ud. Det er sådan, hun bliver begrænset lidt af det grønne. Ja. Og vend hende, Beat. Ja. Der er også meget tættere der, så sådan noget brumbæragtigt krat det deroppe. Lur mig, ja, hun skal over det der. Det synes de åbenbart er skide skægt at rende over de der træstammer der. Hun er lidt travlt med at snuse. Det skal hun altså ikke have. Kom. Jamen, der er også dejligt her. Mika. Jeg gør det, altså hun tager det jo stille, og hun tænker sig op. Altså. Det gjorde Charlie altså også, da han var her. Han fandt hurtigt ud af, at det var en nødvendighed. Nå, så håber man lidt. Ja, ja. Dygtig. Ned. Ja, faktisk. Han var lidt på retræte, men det fair nok altså. Den bøjer også lidt derovre stigen. Ja, der er en spand der. Jamen, jeg tror også, hun får færd og spand deroppe. Spanden måske lidt længere hen, Beat. Nej, der bliver meget tæt derovre. Gør du det? Jeg gik op her, ret sikker på. Ja, fordi hvis hun får spanden, så er det fandme snart ikke trække sig selv op. Længere ud! Okay. Det var godt. Længere ud! Hey! Længere ud! Længere Den ud! ser hun ikke. Hun skal bare lige over den stup deroppe sådan der. Ja, hun får lige vente. Hun er. Jeg tror, hun fik øje på den nu, gør hun ikke? Jo. Det var godt! Sådan! Ej, hvor var det godt! Det var fint, jeg fik presset lige der, ikke? Ja, men det kunne du også tillade, når du var på lønningen. Ja, det var det. Og var du dygtig. Nej, hvor var du dygtig. Det var bolden.